Budgettet for Danmarks VM-deltagelse er på 2,5 millioner, siger landstræner Åge Harde. Holdet har kokke, lærer og fysioterapeuterne, og det kommer til at flyve rundt i eget fly. Læs mere, vi har samlet dagens bedste transferrygter her på tipsbladet.dk. Læs mere i PSG går rygterne på, at Neymar vil væk, og derfor vil PSG-ejeren Al-Khelaifi nu finde ud af, hvad brasilianeren vil. Læs mere, vi har samlet dagens bedste transferrygter her på tipsbladet.dk. Læs mere, Mathias Jensen vil ikke udelukke, at hans fremtid ligger i Ajax, men han fastslår, at han stadig holder alle muligheder åbne. Læs mere, Harry Kane måtte udgå af søndagens kamp mod Bournemouth, og Tottenhams cheftræner er bekymret for sin stjerneangriber. Læs mere, FC København skal i aktion mandag aften, når bundproppen FC Helsingør gæster Danmarks nationale arena. Læs mere, Helsingør-direktør Janus Gyl slår fast, at hans hold har kvaliteten til at være med i den bedste danske række. Læs mere, vi nærmer os det endelige billede af, hvem der kommer i top 6, og hvem der skal spille om at undgå nedrykning i Superligaen. Læs mere.